Ohøj! Altså det kører meget rent. Altså den bedste film er 1'eren, den næstbedste er 2'eren, den tredje bedste er 3'eren, den fjerde bedste er 4'eren, og nu må vi så se om de ligesom følger den trend. Tror du det bliver godt? Altså det jeg glæder mig mest til, det er faktisk at Orlando Bloom ikke er med. Det var faktisk Jamen, det bedste. han er jo med. Er han med? Ja. Jamen 4'eren er han ikke. Keira Knightley så også med.